Velkommen til Thailand. Så er jeg ankommet til Patong. Det blev ikke nogen nem sag. Fremover tror jeg, jeg startede med at booke hotel. Jeg var rundt på Soi San Sabai på 9 hoteller. Hvad har vi der? Svaner. Og blev afvist for en enkelt nat. Kunne ikke lade sig gøre. Jeg måtte på booking.com med noget wifi. Så fandt jeg så det her hotel, men det var bare ikke til at finde, for det er så lille. Og det gemmer sig ind i en gyde. Og der var ikke nogen, der vidste, hvor det var henne, så jeg var begyndt at tro, at det her det var et fuphotel, at de bare havde min visakort op. Oplysninger, men jeg fandt det. Og måtte af med ja, 1400 baht for det her. Ja, faktisk prægtige hotel. Det er en god start. Nu starter sejlturen. Først Pipi, så Koh Lanta. Det er anker her fra Phuket. Ja, så er der skiftet båd til Koh Lanta. Uha. Jeg troede, jeg var kommet med den forkerte. Jeg troede, jeg var på vej til en lille ø. Jeg fik lige hjertet til at hoppe lidt. Jeg er ankommet til Koh Lanta. Jeg er lige ankommet til mit hotel. Grand House. Jamen altså, jeg spurgte om der var safety box på værelset. Så sagde hun, nej, men jeg kan komme med en safety box til dig. Så hun kom med en safety box til mig. Jamen altså, hvor meget safety box er der i sådan en kasse der, man kan gå rundt med? Ah, det tror jeg da ikke, jeg gider bruge. Jeg må holde mine 10.000 kontanter i bukselommen. Hvad har vi her? Ja. Hey altså, kæft. Jamen altså, safety box. Nå, så er jeg lige kommet ned på stranden. Nu skal jeg finde Bettina Soby og Henrik og Anders Wagner og Helle Randholm. Alle sammen fra de tre af dem er fra Parkvejskolen. Ja, alle fra Birkerød. Nå, de skulle være nede i den ende der. Uha, jeg har ikke fået morgenmad nu, og klokken den er 2. Så er jeg ude og køre på scooter. Jeg har lige fundet et sted her. Jeg ved ikke, hvad stranden hedder. Men jeg er nede på Sydøen. Der er ikke mange mennesker hernede. Der ligger der restauranter på stribe der. Det er okay.
Det er oppe på noget, der hedder Klift Kolanta. Det er en sød lille strand dernede. Ja, det er den ene perle efter den anden perle. Jeg kommer til Klong Jack Beach. Nu tager vi lige en badetur her. Og solen står højt på himlen. Ja, det er der en paradisø. Så er vi om på den anden side af øen. Det er så Koh Lanta Old Town. Der er ikke så meget aktivitet. Velkommen. Nu er så nordsiden eller vestsiden, det har jeg ikke lige styr på. Også mulighed for at komme videre i Thailand herfra. Så fik jeg noget endestationen på den anden side af øen. Og så ligesom Koh Chang, så kan man ikke komme det sidste stykke vej rundt, så man kan ikke køre hele øen rundt. Det er en nationalpark. En lille fisker. Ting. Nå, der var en endestation til. Pirate Bay.
forstår man navnet Pirate Bay. Der er jo husbåde i vandet. Så er vi nede i downtown. På vej ned til havnen. Hvor man kan komme videre fra Koh Lanta til Aulang til Phi Phi. Der er ikke så meget, der er åbnet endnu. Klokken er 9.30. Der er lukket og slukket. Moster. En tredje dag på Koh Lanta. Jeg tænkte bare at tage afsted i morgen klokken 8. Ja, jeg fik hotellet for knallerten og gasolinen, det hele samlet for 1000 baht. Det er til at forstå. Så har vi både overfarten her. Det er her, det foregår i morgen. Så bliver man samlet op på hotellet af en af de her grisevogne. Så punkterede jeg på scooteren og måtte tilbage igen og køre 5 km på flathjul. Og det tog ikke mere 10 minutter. Så var den lappet. Nu er jeg på Long Road Beach. I den modsatte ende af, hvor birkerødderne boede. Det er helt dernede et eller andet sted. Der er vel en 3 km eller noget. Ah, 2. Så er jeg ude på den lille tange ved Nordøen. Ikke langt fra Koh Lanta havnen. Æbe. Tangen den er så, vi har vand på den anden side også. Ja, jeg holder motoren tændt. For jeg må starte med kickstarter, der er dårlig batteri på. Så ikke nok med at have punkteret i dag. Så kunne jeg fandme heller ikke starte den. Så er det godt, man har prøvet sådan noget før. I sin barndom. Ja, det er okay, ikke? Klong Dao Beach. Sidst jeg optog, det var ude på den tange derude. Så den hedder måske også Klong Dao nede i den ende. Det gør den jo nok.
Ja, så er jeg kommet på reggae bar for at se solnedgangen. Hyggeligt. I don't think Tame's kind of... Okay. I don't think Tame really cares over here. No, I was going to say. Yeah, what about it? Så er det bare bajkolanser. Jeg har fået en god plads her. Yes, hello. Klikken er samlet for the last night. I have to talk English, but... It's the last night. Klikken for Birkerød. Her har vi Philip. The best man in town. Her har vi fødselsdagsbarn. Marlene. De er 28. Helle Randholm. Hvem... Ikke andet end Helle Randholm. Hvad? En legendarisk birkerød chick. For, ja, ja, chick, chick. Ja. Ej, ja, det er sgu da dejligt. Det er da dejligt ord. Ikke? Bettina Soby, kendt fra den bedste frisør i byen. Jeg fik permanentet mit hår op ved Soby i 1980. Jeg måtte af med 450 kroner, men så skulle jeg heller ikke have det hårfønet, fordi så sparede jeg 50 kroner. Anders Wagner. Den store investor. Danske Banks. Ja, hvad skal jeg sige? Impresarius. Handlet for flere kroner i tiden. Ja, jeg har brugt den med de 700 milliarder. Han skylder Danmark. Skiltemageren. Så er det mig. Skiltemageren. Nej, det er han ikke. Nej. Men han er hele tiden i gang med at male skilte. Han trykker skilte. Hvad laver manden så? Han maler byen rød. Han maler byen rød. Ja, det er mit job. Og Philip, han maler. Han er malermester. Han bliver malermester en dag. Sabrina. Undskyld, Sa er blevet til Se. Ja. Er vi ikke noget bordet rundt? Vi mangler Tobias. Tobias, som er en elsket svigersøn. Han har det rigtige arbejde, det rigtige udseende, den rigtige krop, det rigtige udstyr. Hvad mere kan en kvinde forlange? Jeg ved det ikke. Marlene klager ikke. Hun får tequila sunrise. Jeg vil slutte herfra med de bevingede ord og sige god tur fremover. Vi ses næste år. Tak. Mange tak. Og skål. Skål, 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 skål. Og skal jeg selv med i billedet? Mit hoved bliver jo større end jeres, når jeg er så tæt på, ikke? Ja, det er forberedt. Ja. Pas på fingeren. Ja. Skål, skål, pas på fingeren, boy. Skål, skål, skål. Ja, og tak, fordi I gad at se mig. Ja, du tror, jeg vil optage. Nej, vi bare lige på mig.